to af børnene danner en cirkel med deres arme ved at holde i hånd, mens resten af børnene stiller sig på en række hånd i hånd. Rækken af børn skal nu igennem cirklen, uden at nogen giver slip på hinandens hænder. Det gælder for de to børn, der danner cirklen, at koordinere deres bevægelser for at komme hurtigst muligt igennem rækken.